Hej, så er det sådan, at komme tilbage til Elmquick, hvor jamen, det er jo stor balledag. Ikke at vi skal presse batterne, for det gjorde vi jo sidste gang, men den her gang, der skal vi simpelthen have samlet de små batter ind, dem vi lige så derovre på marken. Vi skal op med de her uldballer, og så skal vi have kørt de store halmballer, som vi fik samlet sammen i sidste episode. Dem skal vi have kørt ned og sælges til at tage de små batter, så tænker jeg umiddelbart lige, vi hopper ombord på Volvoen her. Og så kører jeg lige om og henter den lille grønne vogn, som jeg plejer at bruge til at fragte små ting på. Som I kan se, så er jeg heller ikke kommet alt for langt med at rydde op, fordi der står jo stadigvæk de ting, vi brugte sidste gang. Så dem skal jeg jo så lige have ryddet op på et eller andet tidspunkt. Men det bliver ikke i den her episode. Udover de her ting, så tænker jeg umiddelbart, at vi lige skal op og kigge, fordi jeg kom til at tænke, at det her er helt fuldstændig svært ud. Men jeg kom til at tænke på, at... Det kan da i grunden godt ske, at der er fyldt op ved kornmøllen. Sådan så vi skal have gjort plads til nogle flere paller derop. Og der tænker jeg umiddelbart, at vi kører ned og køber en gaffeltruk. Jeg har været et smule ude på modhoppen. Der har jeg simpelthen fundet et mod, så jeg tænker umiddelbart, at det burde vi jo egentlig kunne løse på den måde. Så satser vi bare på, at en af de mods, der faktisk virker. Og ikke en af de mods, jeg ved for eksempel, raceren har haft problemer med nogle gaffeltruks, der ikke har virket ordentligt. Så vi håber på, at det er et ordentligt mod, jeg har fundet mig. Som I kan se op på kontoen, så er den allerede dykket lidt ned. Og det er den simpelthen af den årsag, at jeg har også været ude på modhoppen og finde en ballevogn. Og den har jeg simpelthen købt, så den står oppe på forhandleren, så den skal vi også op og hente på et tidspunkt. Men det vi skal nu, det er, at vi skal samle de her små baller op, og der tænker jeg umiddelbart bare lige, at det gør jeg med hånden. Skal vi lige parkere her, og så kan vi lige gå rundt og så se, hvordan og hvorledes det lige virker. Jeg tænker, at det her det går hurtigere, end hvis man sådan lige skulle, ligesom skulle, hvad hedder det, end hvis man skulle køre og stoppe, og køre og stoppe, og køre og stoppe. Så hvad ligger der? Ligger der 7 baller, så tænker jeg umiddelbart, at det er nemmere bare lige det her. Sådan der. Ja. Og grunden til, at jeg beholder de her baller, det er jo fordi, at jeg kunne godt have samlet, som jeg sagde sidste gang, jeg kunne godt have samlet dem sammen. Og så få en af de store baller, der så bare ikke var helt... så fyldskørende, eller hvad man skal sige, som resten af dem. Men jeg kan jo godt bruge de her små baller, så derfor så tænkte jeg bare, at dem beholder jeg sgu. Det kan vi se, det går ganske godt med at lige få samlet dem sammen. Så har jeg i hvert fald rigeligt med baller deroppe i hvad hedder det, til noget tid, fordi at, nu skal jeg lige tænke mig om, jo, da jeg lavede optagelsen, eller da jeg lagde lyd på den seneste optagelse, der siger jeg jo, at jeg egentlig ville gemme, var det 4 baller af de, af dem jeg har samlet, altså de 4 baller bestående af 14 små baller, jeg har samlet sammen. Men det blev faktisk til en ekstra, fordi jeg var jo startet med at samle dem sammen over på den fjerneste mark. Nej, nu skal jeg tænke mig om. Nej. Jeg sluttede over på den fjerneste mark. Og den balle, der lå yderst på den fjerneste mark der, den var mindre end resten. Så for at få noget kontinuitet i den, vi kan faktisk se, at de ligger derovre jo. Det kunne man måske gøre lidt før, men for at få noget kontinuitet i dem, sådan, så alle de baller, der ligger derovre, de har samme størrelse, så kom den så også herover at stå. Jeg kan se, at vi lige skal have fodret fårene, og jeg har en fedtemis, der hedder Damiano, der render rundt om mig, hvis der er nogen, der sådan ligesom kan høre, at der er en kat, der larmer. Men det er jo det, når jeg laver de her... Let's play video, og så skal der være plads til, at han også ligesom kan rende rundt. Nu kommer han også op og sætter sig. Det er slemt nok, når det er roleplay videoerne, så får han en besked på, at han lige skal være stille.
Sådan. Men ja, så derfor så, og ja. Mærkelig måde, jeg har fået dem stakket på, det ved jeg godt, men det var, hvad det lige kunne, det var simpelthen, hvad det lige kunne, hvad det lige kunne blive til. Og ja, jeg ved ikke hvorfor, men jeg har som sagt helt glemt, jamen helt glemt tiden herinde, så jeg tænker umiddelbart godt, der kan ske at stå, at der kan stå, er det 12 paller, eller er det 8 paller, der kan stå deroppe foran kornmøllen. Så ja, der skal vi lige op og, og kigge på det. Men nu tænker jeg umiddelbart bare lige at læse dem her over. Og så parkerer jeg lige Volvoen. Og så kører vi simpelthen op og læser, hvad hedder det, uldpallerne af op ved, ved spinderiet. Og så fremt, at der ikke står nogen stofpaller. Det burde der ikke gøre. Jamen, så tænker jeg umiddelbart, at vi kører af bagvejen ned til forhandleren og henter den her sådan, og sådan får samlet den her sådan, jamen, hvad skal vi sige, den her sådan, truk op, som jeg har tænkt, som jeg har tænkt mig at, at få købt. Så det er sådan set egentlig, det er lidt planen. Så håber jeg, at den kan, at trukken, den kan, eller gaffeltrukken hedder det jo, den kan være bag på, bag på traileren, men må ikke nok det skal kunne, må ikke nok det skal kunne lade sig gøre på en eller anden måde. Det tænker jeg nok, det skulle kunne gøre. Sådan, så fik vi lige sat den på, og så er det sådan set egentlig bare at vende snuden op mod, hvad hedder det, spinderiet, sådan så vi lige kan komme op og få afleveret dem her. Jeg kan nok vide, om vi er ved at nå grænsen for, at den er, er fyldt. Nej, det burde man ikke kunne. Var det ikke 40.000 eller sådan noget, der kunne være i den? Jeg ved ikke, hvor meget der lige er. Det må vi lige ud og kigge på. Så bakker vi lige over her. Sådan der. Nå, ej, der er, hvad var der? Så vil jeg løsne de her båndstrammer. Hvad var der? Der står 22.000 eller sådan noget. Det er igen, jeg ser jo, jeg redigerer på den lille skærm her. Men må det ikke det der omkring? Og jeg mener, jeg er næsten sikker på, at den kunne, der kunne være 40.000 eller sådan noget i. Så det, der går lang tid, den er fyldt. Men ja, altså de er stadig ned til forhandleren. Hvor vi jo her lige om lidt kan se, at min nye ballevogn, den står der. Den står lige præcis der. Og ja, det kan godt være, at den er lidt stor, men det er nogle store baller, vi kommer til at skal køre. Og så forholder det sig sådan, at den drejer jo heldigvis ikke på de forreste aksler, så det vil sige, at den, det burde jo godt kunne løbe rundt. Så holder den lige der, så er den klar til, at jeg kan køre gaffeltrukken op på. Og mit bud, det er jo, at gaffeltrukken den kommer til at spawne til, til, hvad hedder det, til højre for bilen. Men det gjorde den så ikke. De fik åbenbart plads til, at gaffeltrukken den lige kunne spawne ind midt imellem hvad hedder det, halmvognen og, og min, min trailer. Så det er jo ret interessant. Og det er sådan her, det er sådan en, jamen det er en mod, så det er jo en lizard. Jeg havde ellers håbet på, at jeg kunne finde sådan en Toyota derude, men det kunne jeg så åbenbart ikke lige på, på modhoppen. Og det er jo der, jeg forholder mig til at hente mine mods. Sådan der, så skal vi lige have kørt den ned. Nej, vi skal lige have spændt den fast først. Sådan der, og sådan der. Og så kan vi lige få kørt traileren ned. Og så burde vi lige så stille og roligt kunne vende snuden op mod, mod kornmøllen. Og det kan vi så ikke alligevel, fordi har den fået bagenden til at tippe op, det jeg havde den. Det var også uheldigt. Nå, jamen, hjælper det så noget, hvis jeg kører lidt fremad, så? Så burde vægtforskydelsen i hvert fald være en, være en anden en. Sådan der. Ja, tak. Sådan, så skal vi lige have spændt, spændt den fast. Så det er jeg nok nødt til. Sådan der. Og så kan jeg vist godt vende snuden lige så stille ned mod kornmøllen. Og lad os bare sige det sådan. Den tur, den gik ikke særlig godt. I slipper for at se alt det kaos, der var. Men her er vi oppe ved kornmøllen, og som vi kan se, så står der jo, okay, der har mulighed for at spawne 10 paller. Og hvad står der? Der står vel så, nej, der har mulighed for at spawne 12 paller.
Og der står sådan set ind i 9. Ah, men det er jo sådan set ikke helt så ringe endda. Nej, det er ikke så ringe endda. Så kan vi godt, det kan vi godt lige lege lidt med, sådan ligesom at få afprøvet min nye gaffeltruk her. Fordi det, jeg tror, der har været problemet med dem, jeg ligesom har set, det er det her med, at har den haft svært ved at få fat i, eller har den haft svært ved at give slip igen? Oh, der røg der ved det. Der tror jeg måske, jeg kom lidt for tæt på jorden der. Så lad os se, om vi kan få fat. Det kunne vi godt. Kan jeg så få løftet den op på den bagved? Det ville jo være rart, for så kan de stå i en stak, som man... jeg regner i hvert fald nok med, at når jeg skal hente dem en gang, at... 2 og 2 højt, det burde egentlig godt kunne lade sig gøre. Det er ikke rigtigt. Nå. Nå, det skal jeg nok lige øve mig lidt på det der. Det kan jo være, fordi jeg så den indefra. Og det er jeg ikke lige vant til. Så prøver vi bare lige at tage en enkelt en her, og så tænker jeg, at vi kører den over til det hus derovre. Og så stiller jeg den derover, og så tænker jeg umiddelbart bare lige at lege lidt, og så vender jeg tilbage, når at, jeg har fået lavet hele stakken. Og det har jeg der, den står lige derover. Og nu kan gaffeltrukken være der står stakken, og så kører vi ellers bare hjem til, eller jeg kører hjem til gården. Så hopper jeg lige ind i fjerten, og så ses vi ellers bare, når at, jeg er ved at være oppe ved forhandleren, hvor vi skal have fat i den her, sådan, så, hvor vi skal op og hente den her sådan, så, nye og forhåbentlig... gode ballevogn, som vi jo så, der stod deroppe. Så er jeg jo næsten her på forhandleren for at hente ballevognen, og fjerten er min det er min næst stærkeste traktor, vil jeg mene. Den stærkeste, det er jo selvfølgelig, hvad hedder det, casen. Problemet er bare, at casen har vi jo set tidligere, den egner sig ikke til vogne og trailer med den her slags træk, så derfor så tænker jeg umiddelbart ikke, at det, tænker jeg ikke, at det var den, vi skulle bruge. Sådan der, den kommer simpelthen med en forsvindende træklods, så det er jo sådan set egentlig bare fint. Ja, jeg var lidt bange for, om den, det der træk, det måske ville blive lidt for stort at se på, men det gør det egentlig ikke. Det ser egentlig, det kan godt gå an, tænker jeg. Så jeg stiger stadig ned til gården, og nærmere bestemt ud på marken, der er vi på vej ud nu. Hvor vi skal ud og have fat i John Deere'en. Der holder den jo lige så fint der, hvor jeg har sat den, efter at jeg jo har brugt lidt off-cam tid på at køre og få samlet de her baller, sådan, så de står inden for en et ikke særligt langt stykke væk fra hinanden. Måske står de så op for tæt på hinanden, men det kan I jo se i den timelapse, der kommer her lige om lidt. Fordi jeg tænker umiddelbart, at nu ved jeg ikke, om jeg har dem alle sammen på Atlas, men jeg tænker i hvert fald umiddelbart, at jeg lige laver en timelapse af, hvordan det ser ud, når jeg læser det første læs baller op på min nye ballevogn. Langt så godt, og jeg kan næsten have halvdelen på, så jeg kommer lige til at skal tilbage og fylde den op. Men nu tænker jeg, at nu har I fået den timelapse, I lige skulle bruge. Så lad os da lige få spændt de her spændbånd her, og så skulle vi være good to go.
Jeg har jo valgt at gå med den amerikanske, det der skulle være den amerikanske udgave af spændebånd, eller båndstrømmer, eller kært barn har mange navne. Så derfor så ser det lidt anderledes ud. Jeg havde nemlig valget mellem at gå efter de europæiske eller de amerikanske. Og Elm Creek er jo ligesom et amerikansk map, så derfor så tænker jeg, at okay, det vil måske egentlig give mest mening, hvis det egentlig var de amerikanske, vi brugte. Så prøver vi lige noget alternativt. Men ja, så er det helt spændt fast, og så kan vi godt vende snuden ned mod dyreforhandleren. Eller dyrehandleren, for jeg tænker umiddelbart, at det er nemmest at køre dernede. Jeg kunne vist godt sælge dem til, til biogasanlægget, men det er lidt noget bøvl. Og så meget gav det vist heller ikke ekstra, hvis det overhovedet gav noget ekstra. Så jeg tænker bare, at vi kører ned til dyreforhandleren lige og får klaret den. Så skal jeg bare lige, det lang tid siden jeg har været her, og sælge noget, så jeg skal lige finde ud af, hvordan der trigger er, og jeg gider da ikke lige gå ind og så sætte den her sådan trigger til. Jeg tror nok, jeg ved, hvor den er, men det kan godt være, at jeg lige kommer til at bakke lidt frem og tilbage, ja. Så får vi jo også øvet os i at bakke, så det er jo sådan, så det er ikke så helt så ringe endda. Er det her omkring? Nå, jeg skal nok lige lidt længere tilbage. Her tænker jeg umiddelbart. Der sker ikke noget. Nå, men er det fordi, vi skal løsne den så? Det kunne det godt være, og så løsner vi lige. Sådan. Den er ikke begyndt at tage nogen endnu da. Det gjorde den så der. Nu begynder den at tage nogle af dem. Sådan. Ej, prøv lige at se, hvor den kører op. Så tog den simpelthen lige. Så skal jeg bakke lidt tilbage for at få de sidste med. Sådan der. Ja. Prøv lige at se, det er faktisk, det giver jo sådan set egentlig bedre, end man lige skulle tro. Så kan vi være så heldige at få dækket tabet? Altså når op på de her 95.000 dollar. Det gør jeg nok ikke, men det kunne da være, hvis man kom tæt på, at det ville være... Men kom tæt på, det kunne da være ganske, ganske nydeligt, sådan der. Fik vi lige sat de sidste på. Ikke helt så stort læs som sidste gang. Der mangler lige to baller, men sådan. Det kan jo ikke være lige godt hver gang. Jeg har jo ikke flere at gøre med, eller jo, det har jeg. Men dem vælger jeg jo så at gemme. Så kører vi lige John Deere'en over i køen herovre, så jeg kommer jo rigtig til at skal... vi skal lige passe på booster. Sådan der, men ja, som I kan se, så kommer jeg jo rigtig til at skal vaske og sådan noget, når at jeg engang lige skal ind og gå klar til næste afsnit. Et afsnit, hvor jeg jo sådan set egentlig regner med, at vi skal have. Jeg skal lige have tjekket, om der eventuelt er nogle af markerne, der skal kalkes. Og om der er nogle af markerne, der skal pløjes, fordi så tænker jeg umiddelbart også, at vi skal i gang med det næste gang. Ellers så tænker jeg, hvis ikke der er det, så skal vi have harvet lidt. Og så tænker jeg umiddelbart, at nu, så vidt jeg husker, så sprang jeg den der del med stenene. Og nej. Kom jeg nu til det? Ej, for pokker. Så vidt jeg husker, så sprang jeg lidt elegant over den der ting med stenene i sidste endgame år, så jeg tænker umiddelbart, at den kommer vi til, og jeg kommer til at skal samle sten op. Alt efter, om der er nogle marker, der skal kalkes, så kommer vi til at skal have og kalke næste gang. Og hvis der ikke er nogle marker, der skal kalkes, så kommer vi til at skal have og samle sten næste gang. Inden at jeg så kommer til at skal så gangen efter, eller i hvert fald i gang med at finde ud af, hvad vi lige, hvordan planen lige er, og om jeg skal have hvede på markerne, eller om vi skal have raps, eller hvordan det ledes. Så det er sådan ligesom de der fremtidsperspektiver, der lige er her, her i spillet. Så kom vi herned. Og jeg har fundet triggeren. Det krævede selvfølgelig også lige at køre frem og tilbage, for nu kom jeg lige til at køre den gale vej ind. Og jeg har jo løsnet ballerne, og
ja, mange af ballerne, der er jo kommet til at skære dem, altså i godsøjne skære dem op, sådan, så de nu ikke bliver en hel balle, men nu er de jo så 14 små baller. Det kan vi jo så se, blandt andet, det gør, at den hopper og danser sådan der. Og det gør så også, at der er nogle af dem, der ikke rigtig lige vil tage, åbenbart. Sådan der, så begyndte den at tage dem der. Ej, det er da noget værd magtværk, det her. Så. Nå, nu er jeg kommet på bramhegnen. Det hjælper så nok ikke lige på det hele. Hvor jeg er så alt efter, hvordan og hvorledes med hensyn til, hvor mange penge jeg ligesom har fortjent på... på det her, det kan jeg være, vi skal prøve at ned med noget mel næste gang. Jeg ser lige på det, fordi jeg kunne godt tænke mig lige at få tjent nogle penge, sådan, så vi eventuelt kunne få købt mejeriet, og så eventuelt, altså i tilfælde af, at man kun skal bruge mælk til at lave ost med, så i tilfælde af det, sådan ligesom få gjort det sådan, så man kan komme til at købe ost. Men ja, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Husk at så med på de andre videoer, der kommer her på min kanal. De kommer jo mandag, onsdag, lørdag og søndag. I må have det som tid. Ganske fantastisk. Hej hej.